Vil du have nogle kaffe? Ja, tak. Tak. Så, der er sukker. Hvordan går det egentlig med dit barnbarn? Jamen, han er startet på universitetet ude i Aalborg på en uddannelse, der hedder meteorologi. Hvad er det? Jamen, det er sådan noget med noget computerspil. Og noget lyd. Og noget 3D, tror jeg. Ja, jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad det er, men jeg ved, det der computerspil, det er næsten sådan noget som sådan noget Wii-spil, som vi samtidig spiller. Så sådan noget 3D, der er noget med, at de tegner noget i sådan forskellige. Jeg ved det faktisk ikke. Okay, det er nogle med EDB, så. Det er rigtigt. Nemlig, ja.